dumt ikke at bruge den sidste livline herinde, for man kan ikke bruge den til noget derude. Men I får brug for den senere, det er rigtigt! Så er vi tilbage i studiet. Der er 6 spørgsmål op til 1 million kroner. I har 1 livline tilbage, 50-50. Hvis I svarer rigtigt på det næste spørgsmål, er I sikre på 50.000 kroner. Er I klar? Ja. Nervøse? Ja, lidt. Det var godt. Så lad os spille. Rikke, Laura og Kirsten, til 50.000 kroner lyder spørgsmålet. Hvem har i mere end 10 år været forsanger i Coldplay? Er det Chris Martin? Er det Michael Stipe? Er det Adam Levine? Eller er det Dave Grohl? Er det ikke Chris Martin? Jeg mener, at Chris Martin ligner ham i hvert fald. Men jeg ved ikke. Jeg ved ikke rigtig, hvad nogen af de der er. Jeg har eneste. Kender I Coldplay? Ja. Nej. Men I to gør? Ja. Lytter I meget til det? Nej. En gang imellem. En gang imellem? Ja. Mit umiddelbare svar ville være Chris Martin, men... Altså... Er det fordi, du har hørt navnet før et eller andet sted, så du bare... Ja, det ved jeg så ikke. Jamen, vi kan godt prøve at bruge den der 50-50, og så... Altså... Det kommer an på, hvor sikker du er på det, synes jeg. Det kan lige så godt være, fordi jeg bare har hørt navnet, og så... Ja, men det kender jeg godt. Skal vi så ikke? Jo, så prøver vi 50-50. Skal jeg bruge en livline? Ja. Så sikker føler du dig ikke? Nej. Okay. Computer. Ja, 2 af de forkerte. Ja, okay. Jeg kunne lige så godt gætte på Michael Stipe, det var så. Kunne du det? Ja. Ved du, hvem det er? Ej. Jamen, jeg bliver altså mere og mere sikker på, at det er Chris Martin. Jamen, hvis du tør sige det, så respekt, altså det må du gerne. Og jeg er altså temmelig sikker på, at det er Chris Martin. Lige nu er det her jeres. Ja. Hvis I gætter og svarer rigtigt, så er det noget jeres. Hvis I bakker mig op, så jeg godt tage Chris Martin. Kom on, det er 50.000 kroner. Jeg bakker det op. Jeg bakker det op. Det er helt klart. Er du med for det? Ja. Og dig, Kirsten? Okay. Okay. Så siger vi... A. Chris Martin. A. Chris Martin. Det er endelig beslutning. Ja. Godt, det er farvel og tak til den her. Ja. Den bliver det i hvert fald ikke. Under nogen omstændigheder. Så er spørgsmålet, om det bliver den her, jeg sidder med på 50.000, eller om det er 5.000. A. Chris Martin. Farvel og tak. Er udsat. Det er rigtigt, Chris Martin! Tillykke med det! Tillykke med det! 50.000 kroner. Chris Martin er ganske rigtig forsanger i Coldplay, og en fremragende af slagsen efter min mening. Jeg tror nok, at Michael Stipe er forsanger i R.E.M., så vidt jeg husker. Men prøv at se her, denne her, den er god nok. Er I tilfredse deroppe bagved? Hvad lærte vi her? Nogle gange skal man stole på sin mavefornemmelse. 50.000 kroner. Er der tid til at slappe af? Nej, det er der ikke. Der er 5 spørgsmål tilbage. Ikke flere livliner. I må klare jer selv. Der kommer spørgsmål til 75.000 kroner. Hvad hedder måleenheden, som fysikeren bruger til at måle elektrisk spænding? I ser ikke glade ud. Ohm. Watt. Volt. Eller ampere.
Jeg har aldrig hørt om de to. Jeg har kun hørt om B og C. De har alle sammen noget at gøre med Ja, præcis. Men jeg kan aldrig huske, hvad der har været. Men Nej, det er heller ikke mig. elektrisk spænding. Okay, hvis vi tager det en efter en. Hvad er det? Ohms lov. Hvad er det, den? Det er sådan noget... Jeg tror ikke, det er spænding. Nej, det tror jeg heller ikke. Hvad med det? Kan ikke bare få sjov udelukke det? Så gør det lidt lettere. Jo. Watt? Hvad? Er det er volt, man måler de der stikkontakter med, ikke? Ja. Ja. Hvad er watt så? Det er da egentlig et meget godt spørgsmål. Men Ampere? spænding. Det er det der... Er det ikke sådan noget, der kom... Nej, det er nok bare, fordi det lyder som pære. Men er det ikke det, der kommer ud af pærerne? Jeg kan ikke huske det. Okay, det kan godt være, at det kommer til at lyde dumt, men hvis man nu tænker spænding, ikke? Er spænding mellem plus og minus? Ja. Det er jo det, der ligesom skaber strømmen. Ja. Det vil sige, til sidst bliver det vel også til volt. Ja, jeg tror, det er volt. Nu er jeg faktisk også ret sikker på volt. Jo. Okay, Kirsten, Det er med på lyder volt. lige helt vildt godt. Okay. Ellers så har vi 50.000, det ved med mig også meget. Det er rigtig mange penge. Du siger det, Kirsten. Ja, okay. Vi skal se volt. Ja, okay. Og det er det endelige svar. Ja. Godt. Hvis det er rigtigt, har I 75.000. Der var jeg skrev her 50. Nu skal der i hvert fald stå 75.000! Jamen, det er jo fantastisk på, at det går jo. Altså, I kan godt være, at I er nogle lange, snørklede omveje, men I er frem til resultatet, og vi sidder her stadigvæk, og nu står der 75.000 på checken. Ja. Er det ikke fantastisk? Meget. Og hvis I svarer rigtigt på den næste, så kommer der til at stå 125.000 kroner. Hvilken af disse sportsdiscipliner er ikke med på det olympiske program? I ser igen skræmt ud. Er det beachvolley? Er det vandski? Er det windsurfing? Eller er det trampolin? Beachvolley? Ej, jeg ved det virkelig ikke. Det kan sagtens være det. Jeg har heller ikke nogen anelse. Altså, sport, så er jeg bare... Jeg tør ikke engang. Beachvolley, der tænker jeg altså kun sådan nogle lækre tøser i bikini. Folk, der dyrker beachvolley på højt plan. Ja. Men det er bare min umiddelbare ting. Altså, vandski, lyder det ikke åndssvagt at skulle til OL i vandski? Ej, det lyder sejt. Man kan da godt på rigtig ski. Jeg tør ikke sætte det. Nej, jeg vil heller ikke kunne... Jeg vil ikke... Det er mange penge at miste. Ja, det er rigtigt. Altså 25.000, det er altså meget. Ja, jeg går egentlig også ind først op. Så skal vi så ikke sige, vi smutter herfra med 75.000? Det er altså også meget. Det bliver da også en fed pavillon. Ja, det er rigtigt nok. Det lød helt kægt, det der, ikke? Vi så ikke bare sige, at vi smutter med 75.000. Præcis. Jeg synes, Det er jeres synes jeg mulighed. faktisk også. det synes Ja, jeg... ja. Jeg synes, det lyder meget fornuftigt. Nu ser Laura helt afslappet ud. Det ser ud som om, det er en beslutning, er det det? Det synes jeg. Det synes jeg altså virkelig. Endelig beslutning? Ja. Ja. 75.000. Ja. Tillykke med det. Giv dem en stor hånd. kroner. Inden jeg rækker denne her over til jer, som I ærligt og redeligt har fortjent, I spillet et fremragende spil, så lad mig lige se, hvad I ville have budt, hvis det skulle have været et skud. Beachvolley. Beachvolley? Så har vi taget beachvolley. Så har I taget beachvolley. Hvis I har taget beachvolley, så skulle der have stået 50.000. Det er forkert, det er rigtigt. Det er faktisk vandski. Sejt! Men tillykke med de 75.000. I har redeligt fortjent dem. Tak fordi I kom. Og god fornøjelse med at bruge dem på noget sjovt. Tak for det. Det er det,